be heading on. Rigtig gode lange nedkørsler og sådan der, ikke? Det var den her, jeg regnede med, at vi kom til der før. Hæft, de kører stærkt, dem der er med i det løb her, mand, det er helt vildt! Jeg kommer ind bagfra ved lejlighed, John. Og det er nu. Ja, kom bare venstre rundt. Hvor er applausen henne? Hvor er den, Jordan? Banen, der kommer bananen!
nok kæmpe, John. Velkommen til de forelskede træer. Og mobile pay, det er 608, 708 og 13 til sporbyggerne. Nu husker vi lige inden vi kører.
fik det ikke på video. Halvgas! Halvgas! Vi skulle nok køre samme vej som... Hvorfor fanden skulle vi det? Det er bare et spørgsmål om at finde det rigtige spor. Så er det godt, at drift. Og det billede blev meget bedre, end vi står med. Drift. Gør det.